her skal vi have afgjort de arige kvinders dyst. Fru Johanne, den let krænkelige mod Emma med den stærke forarm. Og damerne gør sig klar. Værsgo. Fik træf på Johanne, så vi har 2 træf hernede, og æren er genoprettet fra fru Emma. Vinderne af ridderturneringen er uden tvivl fru Emma med Karsten. Værsgo. Ja. 1, 2, og 2 og en lille slat. Den lille slat gemmer vi til senere, ikke? Ja. 2 omgange. Her er Karsten. Så bliver det hernede fra udmanerholdet. Thomas den Fagre. Det blev 2. Ja, 2 gange. Så. God start. Så kommer Emma med den stærke højre hånd.